Marvin her. Jeg har i dag modtaget de her Speedo Fastskin Speed Soccer 2 Mirror. De kommer i en hard case her, som I kan se. Så vi lige prøver at åbne den, så kan vi egentlig prøve at kigge på brillerne, hvordan de egentlig er. Jeg skal lige have åbnet den her. Og så har vi faktisk et par næsebor her, så du kan tilpasse den præcis til dig. Og selve brillen skal du lige have ud her. Og som du kan se, så er den egentlig lavet i ren sort. Og den er super, super nem at justere her, hvad jeg lige kan se. Sådan der, hvis du bare hiver, så justerer du den egentlig. Og selve pasformen på den, hvis du lige smider den på her, føles super, super behagelig. Dejligt tæt om øjnene og holder egentlig super tæt. Og igen, hvis den ikke passer helt til dig, så kan du sagtens bare skifte næsebordene. En rigtig god brille til svømmetræning, men især til konkurrence.